Hej, jeg vil lave en heliumatom. En heliumatom har 2 protoner. Og så har den 2 neutroner. Så laver vi kernen eller banerne udenom. Så er det forkert, fordi i helium der er der kun én bane. Og så skal vi have elektronerne til at kredse rundt om. De sidder gerne parvis. Dem er der 2 af. Det her, det var så atomet helium. Og nu vil jeg forklare noget om isotoper. Et isotop har altid samme antal protoner som antallet af neutroner, og de kan så variere i forskellige udgaver af samme grundstof, og det hedder så en isotop. Hej, velkommen til part 2. Nu vil jeg fortælle jer, hvordan en atomkerne holdes sammen. Vi starter med at tegne en helium. Så vi tegner 2 protoner. Og så tegner vi 2 neutroner. Og så tegner vi en bane. Og så skal vi lave elektronerne. Sådan, og så... de burde jo frastå hinanden, fordi at der er 2 positive ladninger, som er lige her. Det er protonerne, som er positive ladninger, så de burde frastøde hinanden. Men fordi at der er neutroner, så frastøder de ikke hinanden. Og det der holder alt sammen, det er kernekraften. Og kernekraften er en rigtig kraftig noget, som kan holde alt samlet. Men det virker kun på kort afstand.